Et inkassovarsel er en lovpligtig, skriftlig meddelelse, som virksomheden skal sende til kunden, inden sagen kan videregives til inkasso. Det er sidste skridt, før du som virksomhed må tage juridiske midler i brug for at inddrive gælden. Du må sende et inkassovarsel, når en kunde ikke har betalt en faktura, og eventuelle tidligere rykker ikke har haft effekt. Du må først sende et inkassovarsel, når betalingsfristen er overskredet. Det er muligt at sende et inkassovarsel allerede ved første rykker. Her må der gerne pålægges 100 kroner på inkassovarslet, hvis der ikke er sendt 3 forudgående rykker med gebyr. Hvad skal et inkassovarsel indeholde? En klar besked om, at hvis kunden ikke betaler inden for 10 dage, vil sagen blive sendt til inkasso. Beløbet, som kunden skylder, skal angives. Dato og en konkret frist for betaling. Fristen skal være minimum 10 dage fra modtagelse. Oplysning om, at der kan komme yderligere omkostninger, hvis sagen går til inkasso. På vores hjemmeside kan du hente en skabelon til inkassovarslet helt gratis. Det er vigtigt, at du sender inkassovarslet skriftligt. Typisk vil man gøre det via e-mail eller brev, og sørg for altid at gemme dokumentation for, at varslet er sendt. Inkassovarslet må ikke indgå i fakturaen. Der skal varsles særskilt eller i forbindelse med en rykker. Når inkassovarslet er sendt afsted, står vi klar til at tage over på inddrivelsen af dit tilgodehavende. Ring til os i dag for at høre om mulighederne for et samarbejde.